Lellinge Skole fylder 100 år, eller rettere, det gør skolens nuværende bygninger. Selve institutionen er nemlig meget ældre. Forvirret, pyt, skoleleder Lisbeth Tams forklarer her i en reportage fra den 100 år gamle skolegård. Skolen er egentlig 262 år gammel og har før ligget over ved Brugsen. Men på det her sted har den ligget i 100 år, og det fejrer vi. Ja, hvordan gør man det? Ja, på mange måder. Børnene de har tre emneuger om, hvordan det er at være barn, og hvordan det har været at være barn og gå i skole i de sidste 100 år. De har gamle lege, de dramatiserer, de har lavet en video om, hvordan det er at gå i skole, eller var at gå i skole tidligere. Og de har også modeopvisninger og modetrends i moden over tid. Og så kan jeg se, at du står der med en fin bog, og jeg vil tillade dig at gøre lidt reklame, hvis du holder den op ved siden af dit hoved. Ved siden af mit hoved? I har nemlig udgivet en bog. Hvad går det ud på? Ja, vi har udgivet en bog, fordi vi synes, det er rigtig vigtigt at holde historien i hævd. Der er rigtig mange, der har skrevet i bogen. De har skrevet om deres skoletid, og så bliver den båret igen af Henning Mathisen, som har skrevet en historisk del, hvor vi bliver ført igennem skolens historie fra 1909 og så indtil nu. Hvis vi skal give vores seere en lille service, kan du så sige noget smukt og præcist om de her 100 år, der er gået? Det smukke, synes jeg, er, at det er en skole, hvor børn og forældre involverer sig i. Et sted, hvor vi kommer hinanden ved. Sådan har det været i alle 100 år. Det er bare en forskellig måde, nu og så dengang. Tidligere, altså i 1909, der var det selvfølgelig en meget autoritær skole. En skole, hvor læreren bestemte det hele. Han boede i de her bygninger. Hans børn gik i skole her. Og hvis børnene ikke opførte sig ordentligt, så var der jo korporlig afstraffelse. Og det er der ikke mere? Nej, det er der ikke mere. Det er forbudt nu. Nej, vi prøver faktisk at gøre rigtig meget ud af at forstå hinanden. At børnene forstår, hvad de skal. At de ved, hvorfor de er her. Og at vi er her for at hjælpe dem, men de også er her for at hjælpe os til at have en god skole. Hvordan ser du jer selv? Er I en ægte landsbyskole, eller er I kommet videre? Kommet videre? Det var et godt spørgsmål. Jamen, jeg har set, at I har for eksempel computere. Vi er en ægte landsbyskole, men en rigtig moderne ægte landsbyskole, som kan en masse pædagogiske metoder. Ja, det er rigtigt. Vi prioriterer IT højt, så vi har interaktive whiteboards i klasserne, og børnene og lærerne kan faktisk bruge dem, så det er noget, der bliver brugt i undervisningen. Så I gør, hvad I kan for at følge med? Vi er foran. Vi skal have børnene gjort klar, så de er klar, når de skal ud i samfundet. Samtidig med, at de skal have et rigtig godt liv her, mens de er i skolen. Det skal være spændende, og det skal være vedkommende at gå i skolen. I må sige så være en meget lille skole, set med nutidige briller. Er der plads til jer de næste 100 år? Selvfølgelig er der det. Det er jo ikke os, der bestemmer, om der er plads til os. Vi er jo politisk bestemt, men jeg tror helt sikkert, at vi har vores relevans. Blandt andet fordi, at vi er landsbyens skole, og vi er den med til at give landsbyen liv. Og så også fordi, at der kommer nogle børn her, som har svært ved at trives på de store skoler, og som oplever, at her er der mere plads til de enkelte børn, og vi bruger rigtig meget tid på at have en kommunikation, så de føler sig hørt og forstået.